været sådan en træning i dag? Nej, det var en god træning. Altså nu er det klart, nu har vi Birk som træner for sidste kamp, og han har sin egne idéer og sin måde, han gerne vil spille på. Så det var nogle af de ting, vi fik arbejdet lidt på i dag. Var du her i klubben, der blev fyret i går? Eller? Nej, det var jeg faktisk ikke. Jeg var hjemme. Så, har du talt med Jesper? Ja, det har jeg. Jeg har snakket lidt med ham og ønsket ham alt held og lykke og sagt tak for vores gode samarbejde. Jeg nød at have Jesper som træner, det tror jeg, der er rigtig mange, der gjorde. Og jeg synes, han har gjort et rigtig, rigtig godt stykke arbejde for Brøndby. Og det er også derfor, det er sådan lidt en bittersmag i munden, vi står med alle sammen, fordi det er jo aldrig rart, når ens træner bliver fyret. Sådan er mekanismerne jo desværre i fodbold. Selvfølgelig er det det, men når en træner bliver fyret, så er det jo typisk fordi, at enten er der sket noget helt fuldstændig vanvittigt, eller så er det fordi, at holdet ikke præsterer. Og det falder i sidste ende også tilbage på os spillere. Så når man står og ens træner bliver fyret, så er det ikke en god smag, man har i munden. Og også, så du føler også ansvar i den? Ja, jeg håber, at alle føler ansvar, fordi at hvis vi havde vundet alle vores kampe, så var Jesper nok ikke blevet fyret, så havde det været en anden historie. Ikke? Jeg tror, vi alle sammen ved godt, at vi har et godt hold, og vi har meget kvalitet, og det er også det, der har været ærgerligt, at vi ikke kunne få det ud på banen i alle kampe. Vi har set det glimt, men jeg synes også, at vi har spillet en okay fodbold egentlig. At det så sker nu, det er lidt ud af vores hænder. Var du overrasket, hvor det skete lige nu? Selvfølgelig var jeg overrasket, fordi altså, vi har en kamp om 3 dage, ikke? Men igen, det er noget, der er ud af vores hænder. Ikke? Vi spiller, og vi bliver betalt for at gå på banen, og ikke for at synes alle mulige ting om timing, og hvem der skal være træner, og det ene og det andet. Så det er klart, det kommer lidt som en overraskelse for os alle sammen, fordi at der ikke er så lang tid til næste kamp. Ikke? Var der stadig fuld opbakning til Jesper fra spillertruppen? Det var min umiddelbare følelse, at der var det. Så det er jo også det, der gør det ærgerligt. Også det, som nu kommer tilbage til det igen, altså, at spillerne skal føle et vis medansvar, fordi at hvis vi havde spillet godt og vundet en masse kampe, så var det måske ikke sket. Men som du også sætter inde på, det har I jo netop ikke i efteråret her, altså vundet en masse kampe. Ja. Er det så den rigtige beslutning, eller en nødvendig beslutning at tage, når situationen nu er, som den er? Det tror jeg ikke er den rigtige at spørge om. Altså igen, jeg er spiller, og jeg bliver betalt for at gå på banen, så jeg skal ikke stå og ytre mig om og synes alt muligt om, hvem skal være træner og sportslige beslutninger og det ene og det andet. Det eneste, jeg kan forholde mig til, det er, at vi alle sammen gerne vil have vundet flere fodboldkampe. Så det er lidt der, den ligger. Men tror du så, det gav en chok-effekt? Altså, det er jo det, man håber på med sådan en beslutning. Ja. Det håber jeg da. At vi er gået på banen. Altså, det tror jeg, at alle havde haft i hovedet, uanset hvad, at kampen på søndag er utrolig vigtig. Og vigtig karakter for spillere og for klub. Og det er klart, at altså, nu kommer Birk med nogle andre idéer, og så handler det om at føre det ud i livet, og så komme med en sidste kraftudredning. Det lignede lidt, at I kunne spille med 4 bagud og klippe længere frem på banen. Det er jo lidt forandring i forhold til den måde, jeg spillede på. Jo, det er rigtigt, men altså, jeg tror ikke, man skal ligge så meget i systemet med mere position. Altså nogle af de andre, hvis vi spiller med 3 nede bag, har det også ofte været 4, ikke? Så det kan være på papiret, at man starter med 4, man starter med 5, men når kampen går i gang, så er det dynamisk spil, ikke fodbold, og spillere kan rykke lidt frit rundt på banen, som man nogle gange har lyst til. Og nu har vi jo lige stået her og blevet blæst over af den der orkan Birk, der kom ud og skulle give sin første interview herude. Hvordan bliver han at finde i omklædningsrummet som cheftræner? Altså er han også den her sådan, orkan af energi over for jer? Jo, men det har Birk jo altid været. Altså uanset om han er cheftræner eller han er assistenttræner. Han er, som du siger, fuld af power og fuld af energi. Så som spiller, der får du også, hvad skal man sige, bliver smidt lidt af det. Ikke? Men det synes jeg egentlig, Birk har været god til altid. Hvad skal du sige? At komme med den energi på en eller anden måde, ikke? Og lade den smitte af på alle andre. Kan du ikke sige lidt om dagen i går, for jeg tænker ikke, det er helt normalt, at Jesper går ud fra at stå for træning i går, og så kommer man hjem, og så lige pludselig ved man, det ikke er Jesper, der er der dagen efter. Ja. Er det ikke, hvordan forløber sådan en dag for dig? Nej, det er klart, som du siger. Altså, vi kører hjem og tænker, at Jesper skal være træner søndag. Vi har kørt hjem alle sammen, ikke?
Det går jo stærkt ud fra. Det var svært, at folk var, men det var ikke noget, som der blev fortalt til os. Altså, når vi fik at vide ind i gruppen, at nu skal Jesper ikke være træner mere, og så var det det. Så jeg tror, det var mere eller mindre på samme tidspunkt, som alle andre fik det at vide. Men det er klart, som du siger, det er jo en underlig dag et eller andet sted, ikke? Fordi at vi står om morgenen og har en træner, og så om eftermiddagen, så er han der ikke mere. Så det er klart, det er en speciel situation, men igen, det er ikke noget, som vi kan bruge alt for meget energi på nu, fordi vi har en kamp søndag, og så er der måske tid til at tænke lidt over det, når den kamp den er færdig. Sådan rent praksis ikke er blevet så informeret på sms i WhatsApp-gruppen? Ja, vi har en WhatsApp-gruppe, hvor tingene bliver skrevet ind i, så det var faktisk der, vi fik det ud. Det var også lidt specielt. Ja, jo, det kan du sige. Altså, men igen, jeg tror, det er for at få den lidt ud af verden. Ikke? Altså, hvis du kommer ind nu her til morgen og får dig at vide, så har du haft lidt tid til at forberede på dig, eller forberede dig derinde på, at Jesper ikke skal være der mere og lige sove på den. Hvor hvis du havde fået dig at vide i morges, så havde du måske taget lidt tid lige at fordøje, ikke? Og så havde du måske mistet en dag. Så jeg tænker også, at det var for at på en eller anden måde komme så hurtigt videre, som man ikke kunne. Ikke? Kan du sige lidt om dit forhold til Jesper? For jeg tænker ikke, det er alle spillere, der har snakket med ham også. Eller han har også gjort dig til anfører, for eksempel. Ja, det, altså, men som sagt, altså, jeg har altid haft et super godt forhold til Jesper. Jesper var også den træner, som fik mig til Brøndby og forklarede mig nogle af de ting, som han havde i tankerne. Så for mig har det altid været sådan, jeg har respekteret Jesper utrolig meget som træner og som menneske. Og jeg har været glad for vores tid sammen og vil kigge tilbage på den og tænke og, med positive tanker et eller andet sted på den tid, vi havde sammen. Men jeg tror også, at alle sammen er bevidste omkring i fodbold, der kan det gå meget hurtigt, fra at man er en konge til, at man lige pludselig ikke er en konge omvendt. Ikke? Så det tror jeg, det er noget, vi alle sammen er opmærksom på, og det ved vi godt. Men jeg har kun positive ting at sige om Jesper. Hvis du kunne vælge, ville det så være fint at få Birk som permanent træner? Han vil gerne selv, siger han. Har han sagt det? Ja. Han sagde, at de ringer bare. Ja. Det undrer mig ikke, at han siger det. Men igen, altså, det er nok ikke mig, der skal tage den beslutning. Vores fokus ligger lige nu på kampen søndag. Det håber jeg, alle vil sige. Og så hvem der skal være træner, det er nok en beslutning, der ligger lidt højere oppe i systemet. Men jeg tror, vi alle sammen er trygge ved at have Birk som træner nu på søndag, og så må vi se, hvad de finder på efter det. Men fokus ligger på søndag, siger du, og det gør det selvfølgelig, det er med på. Men det er med midlertidig sportsdirektør nu, det er med midlertidig træner. Det virker som om, at nærmest alt andet er lidt kaos herude i øjeblikket. Hvordan er det for jer at have sådan så vigtig en kamp på søndag med de ting, der er rundt om jer lige nu? Det er nogle gange sådan en lyd. Altså, vi kan ikke tude over ikke at have nogen permanent træner, nogen permanent sportsdirektør, fordi hvis vi gjorde det, så var vi nok meget hver søndag. Altså for os, der handler lidt om at være vores egen osteklokke, og så fokusere på de ting, som vi kan fokusere på, og bruge energi på de ting, som vi kan bruge energi på. Og hvem der skal være træner efter så pausen, og hvem der skal være sportsdirektør, det er ikke noget, som vi har nogen kontrol over. Anyway, så at bruge energi på det, det vil være spild af tid. Så igen, fokusere på træning, fokusere på kampen, altså prøve at leve lidt i vores egen osteklokke og holde hinanden op på nogle af de ting, som vi skal holde hinanden op på, og så tager vi den derfra. Tak. Jeg har lige en sidste spørgsmål. På søndag skal I sige farvel til, eller vi skal sige farvel til Kevin Mensa. Hvad er det for en spiller? Hvad for en menneske, der forlader Brøndby? Det bliver en trist dag for os alle sammen, og en trist dag for klubben. Jeg har været her nu i halvandet år sammen med Kevin, og Kevin er en, der har efter at du stod det sort aftryk, indtryk på rigtig mange mennesker. Han er en utrolig fed personlighed her i omklædningsrummet. Han er et fedt menneske, et godt menneske. Et menneske, som kan se sig selv i spejlet hver eneste dag, når han går hjem fra træning. Et top professionel spiller. Så det bliver et stort savn for os alle sammen, og en, som vi unægteligt kommer til at savne utrolig meget. Så han fortjener også at tage fra Brøndby med en sejr, der var ikke så mange personer. Det kan jeg love dig for. Altså, vi vil gøre alt for, at han skal kunne læse ud af fordøren, skulle næsten til at sige, men gå ud af fordøren med oprejst panden og have følelsen af, at vi også kæmper for ham, fordi det gør vi også et eller andet sted. Altså, han er en stor personlighed, og han fortjener det, så det er det mindste, vi kan gøre. Tak. Det var så lidt.